Så bliver det mandag igen, og lige nu så er klokken lidt over 5, og Melanie hun er dallet afsted til gymnastik igen. Så nu har jeg sådan cirka halvanden time, jeg lige skal til at gå. Skal til at have til, at, eller hvad nu det hedder. Åh, jeg er træt af det. Jeg skal have noget tid til at gå her i værkstedet, indtil hun kommer hjem, og vi skal aftensmad. Og vejrudsigten er ligesom den plejer at være. Regnvejr. Så igen, så gemmer jeg mig lige herinde i værkstedet. Hvis han ikke snart begynder at lave et eller andet spændende, så giver vi det, at ikke kan se hans film. Som jeg sagde lige før, så regner det igen. Og det er godt nok ved at være træls med alt det her regnvejr. Det er nok ikke kun mig, der synes det, fordi jeg ville godt nok meget snart gerne i gang ude i haven. Men der er også masser at se til herinde i værkstedet. Og i dag så er jeg sådan set igen gået herud, uden at have sådan lidt en plan om, hvad jeg skal. Fordi at så samtidig med at have mig træt, så har mit hoved det heller ikke sådan specielt godt. Jeg tror, jeg er på vej til at få sådan en knaldende hovedpine måske. Men alligevel så går jeg ud og dalle lidt rundt, fordi nogle gange så hjælper det sådan lidt. Og måske kan det være, at her senere, når jeg ellers igen har fået ryddet op på mit bord her, som en eller anden grund ser sådan ud igen, så skal jeg måske have pillet noget frem, som jeg er til at stå derovre bagved, som jeg skal bruge herinde de næste dage. Og igen, så er det sådan en eller anden hjemmelavet tingeltangel-ting, som er meget anvendelig en gang imellem. Yes. Så! Nu er der løst et problem mere. Nu bliver den her meget nemmere at hænge op på vejen, ja. Nu skal man så lige huske, det var faktisk ikke et problem. Det var jo en opgave, som der nogen, der siger. Så blev mit bord pænt rent, og nu hvis der er nogen, der skulle have gået og tænkt over det, så nej, mit lille mini højbed er ikke blevet færdig endnu. Men det kommer. Det kommer på et eller andet tidspunkt. Måske, hvornår ved jeg ikke lige. Nej. Nu står jeg lige og piller i, hvad der lige pludselig er blevet til sådan et mærkeligt blandet træ. Og plastik og julelager og alt muligt andet. Og nu er jeg rundt ved at have fundet sådan en temmelig masse træ, som ikke rigtig er til noget. Så Daniel, der kommer snart branden da. Yep. Ups. En dejlig anonym pakke. Og hvad man der så er den? Det er i hvert fald noget, der kan larme. Og på et eller andet tidspunkt, så får jeg se, hvad der er i den kasse der. Så fik jeg den pillet ud. Min dejlige hjemmelavede rørbuk. Og når der så igen, at jeg lige skal huske at sige, at det ikke er helt min den her. Fordi at igen, så er det en af de ting, som at jeg sådan har i samarbejde med min far, fordi at for snart en del år siden, da jeg var ved at slutte min, eller afslutte min læretid som blikkenslager og VVS-montør, så var det jo sjovt at anskaffe sig sådan noget af det der værktøj, som jeg kunne gå og pille lidt en gang imellem. Og så har jeg så lige fundet ud af, den her måske er rustet fast. Ikke helt. Den skulle bare bruge de kræfter, man ikke har. Og så laver det sådan her. Så vejer det helt tons, men det er så også lige meget, fordi at jeg er også heldig, at min far han havde sådan en rørskruestik her til at ligge. Som man så egentlig skulle sætte på et bord. Men vi synes så, det var meget smart at lave sådan en her. Så jeg fik fat i sådan et dejligt tyk stykke metal her. Og så havde vi en masse gamle rør til, ikke? Fordi at, det var i forbindelse med, at vi var ved at lave rørinstallationen om i min fars hus. Og så flikkede jeg sådan her sammen. Og man kan sige, at det eneste, der har kostet noget her, det var da min far han i sin tid købte den der skruestik der. Ellers så er resten sådan noget sjove ting tangel. Og for snart lang tid siden, så lavede jeg sådan en lille film om noget med en gammel Volvo, der fik nyt liv, hvor jeg brugte nogle stumper sådan
jeg faktisk har motalt mig sådan en gammel Volvo til at lave min brænder ud af, som jeg bruger til at varme loddebolde med. Og nu hvis man så kigger herinde under, så sidder der sådan en finurlig beslag her. Og der sidder faktisk også en der. Og det er faktisk også noget af en gammel Volvo. Så igen, man skal dame ikke smide noget ud, fordi man kan bruge det til noget sjovt. Og den her har jeg faktisk egentlig haft sådan temmelig vemmelig meget glæde af igennem årene. Og nu har jeg så selvfølgelig pillet den frem, fordi at herinde de næste dage, så skal jeg til at bruge den til et eller andet sjovt projekt. Og nej, jeg har ikke fået sat hjul på min rundsav endnu. Og det har jeg så ikke gjort, fordi at der lige er indsnedet sig sådan en lille ting, som det måske kunne være smart at lave, samtidig med at jeg gør det. Så det venter vi lige lidt med nu da. De står herovre. Bo og er klar. Jeps. Nå, nu er klokken sådan cirka 6:10. Så må jeg se, om jeg kan finde på lige lidt mere at lave. Inden jeg skal ind og have aftensmad på et tidspunkt, fordi at fru Hansen, hun siger, at hun prøver noget nyt i dag igen. Og det er jeg så lidt spændt på. Det tror jeg så også, de to andre, de er. I gang imellem så op, er sådan helt dejligt at rydde op. Selvom det, nu skal man lige huske, at det hedder ikke at rydde op, det hedder bare at flytte ting i stedet for. Så synes jeg mange gange, det går i hvert fald. Ja, det her er så slutningen på igen en meget totalt uinteressant film. Og hvis der snart er måske nogen, der er ved at tænke på, hvis han ikke snart begynder at lave et eller andet spændende, så giver vi dem ikke at se hans film. Så på et eller andet tidspunkt, så kommer jeg til at lave et eller andet spændende. Og jeg er faktisk ved at gå og forberede sådan lidt til, at jeg skal til at lave noget spændende, fordi at nu fik jeg så fejet gulv og sådan lidt her hen bagved, og nu har jeg den der kæmpe stak paller til at stå der. Og den skal jeg også snart have noget at gøre ved, fordi at nogle af de der paller der skal nemlig bruges til en meget fornuftig ting. Hvis man spørger nogle bestemte personer i hvert fald. Og nogle af de andre paller skal bruges til en meget fornuftig ting, hvis man spørger mig. Så bliv endelig ved med at hænge på, hvis jeg har lyst til at se, hvad det bliver til det der skram der. Og nu herinde så længe, så skulle jeg helst gerne få flyttet nogle flere ting, sådan at det her bord her, der står her, meget gerne snart skulle forsvinde, fordi at det er jo snart tid til, man skal til at lege med sin traktor måske jo. Det var det for i dag. Yes.